Så hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det er vores boy Brick her, og i dag, guys, er det simpelthen blevet tid til, at vi simpelthen skal tjekke alle mine julegaver ud. Og ja, den anden dag lavede jeg faktisk også sådan en video, hvor jeg simpelthen tjekkede alle mine fødselsgaver ud. Og ja, hvis I ikke har set den video, må I meget gerne overveje at hoppe ind og tjekke den ud, fordi ja, så vil jeg blive rigtig, rigtig taknemmelig. Og ja, jeg synes faktisk også, det er en rimelig god video, men selvfølgelig siger jeg det, fordi det er jo også mig selv, der har lavet den. Men i hvert fald må I meget gerne overveje at tjekke den video ud. Men nu tænker jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang med at tjekke alle de her julegaver ud en lille smule tættere på. Så den første ting, vi simpelthen starter med at tjekke ud, guys, er simpelthen den her hjemmelavede pose, jeg simpelthen har fået. Og ja, den synes jeg er rigtig, rigtig cool. Man kan for eksempel bruge den her pose som en toilettaske, eller kan man bare bruge den til at opbevare nogle andre ting. Og ja, jeg synes bare, den ser rigtig, rigtig cool ud. Så har jeg simpelthen også fået sådan en 3D-printet PlayStation 5 controllerholder, som er virkelig, virkelig cool i min mening. Jeg kan virkelig godt lide, at vi har PlayStation-logoet, og der står PlayStation 5. Og ja, så ser det bare virkelig cool ud, når man har en PlayStation 5-controller i den. Og ja, den her PlayStation 5-controller har jeg faktisk ikke fået. Det er bare en af mine egne, men jeg satte den bare lige her i holderen, så I kunne se, hvordan det så ud, når den sidder i holderen. Og det synes jeg bare ser så sindssygt, sindssygt fedt ud. Jeg elsker det bare virkelig, virkelig meget. Så har jeg simpelthen også fået en af de sygeste Lego Star Wars sets nogensinde, i hvert fald i min mening, som simpelthen er Ghost and Phantom 2, set nummer 75357. Og ja, det her sæt elsker jeg bare virkelig, virkelig meget. Jeg har altid virkelig elsket The Ghost. Jeg har virkelig, virkelig altid elsket The Ghost fra Star Wars Rebels, og ja, fra Star Wars Ahsoka-serien. Og ja, jeg har også bare virkelig altid elsket Ghost Lego-modellen. Lige siden det sæt fra 2014 kom ud med The Ghost, har jeg altid drømt om at få The Ghost i Lego. Og ja, så igen, da det her sæt simpelthen kom ud, vidste jeg bare, at jeg skulle have det, fordi ja, jeg elsker bare virkelig, virkelig The Ghost, og jeg elsker også bare virkelig, virkelig det her sæt. Jeg har ikke lige fået bygget det færdigt endnu, men det skal jeg nok gøre snart. Og når jeg gør det, skal der selvfølgelig nok komme et review på det her masterpiece af et sæt. Så har jeg simpelthen også fået den her billedbog fra 2023, hvor der er en masse billeder fra mig fra 2023. Og jeg sådan her en bog får jeg simpelthen hver år af min mormor, og ja, det synes jeg er rigtig, rigtig cool. Og så har jeg simpelthen også fået den her virkelig, virkelig fede Star Wars Darth Maul comic, som jeg synes er sindssygt, sindssygt fed. For det første elsker jeg bare virkelig alle tegningerne i den her comic, så man kan se, at coveret også bare sindssygt, sindssygt fedt. I hvert fald i min mening synes jeg, det her cover er sindssygt, sindssygt fedt. Og ja, den her Star Wars comic foregår simpelthen inden Star Wars episode 1 ved Phantom Menace, hvor man bare kan lære en masse om Darth Maul og hvad han går og laver inden ved Phantom Menace. Og ja, den er bare virkelig, virkelig cool, så man kan se, ser billederne virkelig, virkelig fed ud. Og ja, jeg glæder mig virkelig til at læse den. Jeg har simpelthen ikke lige fået læst den endnu, men jeg synes bare, at den her comic ser rigtig, rigtig fed ud, og jeg glæder mig virkelig, virkelig til at læse den. Som I kan se, er der også nogle bounty hunters her, for eksempel har vi Cara Bane. Så ja, jeg glæder mig virkelig til at komme i gang med at læse den her virkelig, virkelig fede Star Wars comic. Så har jeg simpelthen også fået den her sindssygt, sindssygt fede timeline Star Wars bog, hvor man ja kan læse om hele Star Wars historien. Altså den starter helt sådan før of the High Republic, og så går helt til The Fall of the First Order, altså sådan helt til 9'eren. Så ja, det synes jeg er rigtig, rigtig cool, og jeg glæder mig virkelig til at læse en masse i den her bog. Og jeg tænker også lige, at jeg kan vise jer, hvordan den ser ud indvendigt. Så ja, vi har simpelthen sådan her en tidslinje, som I kan se her, der bare går igennem hele den her bog. Og så, ja, hvor mere du bladrer frem, hvor mere langt ud i tiden kommer du simpelthen. Så vi starter simpelthen her ud i fortiden, og så går vi helt ud i fremtiden, helt ud til episode 9 i Rise of Skywalker. Så ja, det er en sindssygt, sindssygt fed bog, og igen glæder jeg mig sygt meget til at læse igennem den her bog. Og ja, man kan lære en masse forskellige nye ting om alle mulige karakterer og sådan noget, og det synes jeg er rigtig, rigtig cool. Jeg har simpelthen også fået den her virkelig, virkelig fede Adidas deodorant spray, og ja, den dufter sindssygt, sindssygt godt. Men altså, I kan jo ikke rigtig dufte igennem jeres skærm, det vil jeg ønske, I kunne. Og ja, det tror jeg også, I vil ønske, fordi ja, den her deodorant dufter virkelig, virkelig godt. Jeg har simpelthen også fået endnu et Lego Star Wars set, som simpelthen er set nummer 75359, 332nd Ahsoka Clone Trooper Battle Pack. Og ja, jeg har simpelthen allerede en af de her battle packs, som de fleste nok allerede ved. Jeg har faktisk også allerede lavet et review på det her set, men jeg gad simpelthen gerne at have flere af de her Clone Troopers, fordi ja, jeg elsker virkelig de her Ahsoka Clone Troopers, fordi ja, Ahsoka er selvfølgelig min yndlingskarakter, så derfor elsker jeg selvfølgelig også de her Clone Troopers.
Ja, de ser virkelig, virkelig cool ud. Jeg elsker dem virkelig meget. Det er i hvert fald nogle virkelig, virkelig fede minifigurer i min mening. Og ja, så får man også den her rimelig cool 501st Swarm Speeder med, som jeg også rimelig godt kan lide. Men altså, det er nok de her troopers, der er highlightet i det her sæt. Jeg har også fået det her virkelig, virkelig fede Ninjago-sæt, eller det her Lego Ninjago Dragons Rising-sæt, som simpelthen er sæt nummer 71790 Imperial Dragon Hunter Hound, som er det her virkelig, virkelig cool Ninjago-sæt, i hvert fald i min mening. Man får den her virkelig, virkelig cool Ulf med, som jeg virkelig godt kan lide. Jeg elsker virkelig alt det her panseren, som man har. Og color scheme er også virkelig, virkelig fedt med det her sorte, og med det her guld, og med det her mørkerøde. Og ja, så får man også nogle virkelig, virkelig fede minifigurer. Vi har både den her Dragon Rising Lloyd og Jay, som er to rigtig, rigtig fede minifigurer. Jeg kan især godt lide den her Jay-figur, og ja, den havde jeg faktisk heller ikke, så det er virkelig fedt at få den i det her sæt. Jeg havde faktisk et Lloyd-figuren, og den har jeg faktisk et 3 af nu, men det gør ikke så meget. Og ja, så får man simpelthen også den her virkelig, virkelig fede Imperial Claw General minifigur med, som også er en rigtig, rigtig fed minifigur i min mening. Han har den her virkelig, virkelig fede stav. Så har jeg simpelthen også fået det her virkelig, virkelig fede Lego Speed Champion sæt, som simpelthen er sæt nummer 76917, Too Fast, Too Furious, Nissan Skyline, GTR, R34. Og ja, jeg synes den her bil er virkelig, virkelig cool. Den passer selvfølgelig til Fast and Furious 2. Og ja, den er sindssygt, sindssygt fed i min mening. Jeg elsker virkelig det her blå og det her grå. Altså color scheme er virkelig fedt. Jeg elsker virkelig alle de her blå streger, der er rundt omkring på den. Jeg elsker bare virkelig den her bil. Den er virkelig detaljeret. Det er Speed Champions biler selvfølgelig altid. Som I simpelthen kan se her på siden, er der også de her virkelig, virkelig fede klistermærker. Og jeg har den også en virkelig, virkelig fed spoiler heromme. I hvert fald i min mening. Og ja, den ser selvfølgelig også virkelig cool ud her om bagved. Og ja, så ser den selvfølgelig også virkelig cool ud her i fronten. Så jeg kan bare virkelig, virkelig godt lide den her bil. Jeg elsker, virkelig selvfølgelig altid de her Speed Champion sets. Og ja, der burde simpelthen også komme et review på det her sæt. Og ja, det burde der faktisk gøre med alle de her sets i den her video. Og ja, der kommer også en masse reviews på alle de sets, jeg simpelthen har fået, ja, i fødselsdagsgave. Så ja, der kommer virkelig mange reviews. Men de kommer nok først næste år, altså til januar. Men jeg glæder mig virkelig til at optage dem alle, og ja, I kan også glæde jer til at se dem alle. Så har jeg simpelthen fået endnu en Lego Ninjago Dragons Rising set. Det her, det er simpelthen set nummer 71791 Saints Dragon Power Spendicio Race Car. Ja, et rimelig sindssygt navn, i hvert fald et rimelig langt navn i min mening. Men i hvert fald er det her set rigtig, rigtig fedt. Vi har simpelthen den her sindssygt fede bil til Sane, som ser rigtig, rigtig fed ud. Og ja, så har den faktisk også en virkelig fed play feature, som jeg gerne lige hurtigt vil vise jer. Så det, den her bil simpelthen kan, eller den specielle play feature, jeg gerne lige vil vise jer, er faktisk rimelig simpel, men den er rigtig, rigtig fed. Så lige nu, der kan den simpelthen køre rundt, og ja, det er selvfølgelig en bil, så derfor kører den selvfølgelig på hjulene, det siger lidt sig selv. Men så kan man faktisk også få den til at køre rundt på en anden måde, eller faktisk sådan glide rundt, og faktisk også sådan spinne rundt, så bilen på en måde laver spinditio. Og den måde, man simpelthen gør det på, er simpelthen, man tager det her piece, nu ved jeg ikke lige, om I kan se det fra min arm, og så kører man det simpelthen ned, og så tager man simpelthen den her spoiler, og så kører man den simpelthen også ned, og bum, så er hjulene simpelthen op i luften, altså de rører simpelthen ikke jorden, og så rører de her kugler simpelthen nu jorden. Og ja, det gør simpelthen, at man nemt kan dreje den her bil rundt, at den sådan nemt glider rundt, og ja, det synes jeg bare er sindssygt, sindssygt fedt. Det er en virkelig, virkelig fed feature. Den glider simpelthen rundt på de her virkelig, virkelig fede sådan isbolte af en art. Og ja, så har den simpelthen også den her bold hernede, som den glider rundt på. Og ja, det synes jeg bare er sindssygt, sindssygt fedt. Og ja, så kan man sådan lege, at den laver spinditio. Så ja, det er en virkelig, virkelig fed play feature, den her bil simpelthen har. Ja, så får man faktisk også de her rimelig fede side bevels med i det her sæt. Man får simpelthen sådan her en lille robot, som I kan se her. Og så får man simpelthen også to af de her sådan hoverboards af en art, som simpelthen også kan dreje rundt. Og ja, det er så meningen, at man skal sådan bruge den her bil til at dreje ind i dem, når den sådan laver det her spinditio, som den her bil nu kan. Og ja, de her minifigurer er rigtig, rigtig fede i min mening. Vi har simpelthen en Imperial Claw Hunter her, så har vi simpelthen en Imperial Guard Commander her, og ja, så har vi simpelthen den her Dragon's Rising Cole, som er en virkelig fed minifigur. Og ja, man får selvfølgelig også
Dragons Rising Sane med i det her sæt, sådan at man kan køre bilen. Så har jeg simpelthen også fået det her virkelig, virkelig fede Lego City sæt, som simpelthen er sæt nummer 60315, Police Mobile Command Truck. Og ja, umiddelbart står navnet ikke på kassen, som er en lille smule mærkeligt, men jeg fandt bare navnet selvfølgelig på nettet. Men i hvert fald er det her et virkelig, virkelig fedt Lego City politisæt. Så ja, for det første får man simpelthen det her lille sidebuild, som simpelthen er sådan her en traktor, som er rimelig cool. Og ja, den har simpelthen også en play feature, hvor man kan skyde sådan her et spejlæg af. Jeg ved ikke lige, om jeg kan prøve at vise jer det. Så ja, man trykker simpelthen bare om på den her, der sidder her. Og så fyrer det her æg simpelthen af, som I simpelthen også lige kan se her, som er et rimelig cool piece. Men i hvert fald er det en rimelig cool lille sjov play feature. Og så har den her vogn simpelthen også den her en kæde, som man simpelthen kan hive den her væg ud, som egentlig er et fængsel til hende her, men nu står hun simpelthen bare herude. Og ja, ellers er den her vogn virkelig, virkelig cool. Der er simpelthen plads til en ATV heromme, så ja, man kan simpelthen klappe dem her ned, og ja, så kan man simpelthen, kan den her ATV simpelthen rulle ned her, og i hvert fald er den her ATV også rimelig cool i min mening. Der er selvfølgelig plads til en minifigur, og ja, så har den faktisk også noget med, at den kan dreje, altså den bruger nogle helt bestemte pieces hernede, der simpelthen gør, at den kan dreje sådan lidt mere i forhold til normale Lego-biler, og ja, den har sådan lidt suspension, så ja, den kan dreje sådan en lille smule mere her, og sådan. Ja, yeah, man kan sådan tage hjulene til siden og sådan noget, og så har den en lille smule mere suspension, som jeg lige sagde. Så det er også rimelig cool. Og ja, ellers har vi også bare den her vogn, som har et fængsel indeni, som jeg lige sagde. Og ja, ellers er der bare lidt andre ting herinde. Det har jeg ikke lige tænkt mig at vise jer, fordi ja, det her er selvfølgelig ikke et review. Og ja, så er der faktisk også plads til en drone heroppe. Nu kan jeg lige se, om jeg kan vise jer det. Se, så her kan der simpelthen være en lille drone. Og ja, så får man simpelthen den her rimelig cool bil med, der selvfølgelig kan holde vognen. Ja, og ja, den kan man selvfølgelig også bruge sådan uden den her vogn sidder på, så ja, man kan simpelthen bare hive vognen af her. Og så har vi simpelthen den her rimelig fede bil, som jeg overall rimelig godt kan lide. Og så simpelthen sidst, men ikke mindst, har jeg selvfølgelig også fået den her sindssygt fede Jabba the Hutt Funko Pop, som jeg synes er sindssygt cool. Så ja, vi har simpelthen Jabba the Hutt, der ligger oven på den her sådan trone af en art, som man også har i Return of the Jedi. Og ja, jeg synes bare, den her kæmpe Funko Pop er så sindssygt fed. Altså, den er virkelig, virkelig detaljeret, som I simpelthen kan se. Og ja, den har simpelthen også det her bobblehead, så sådan hovedet kan bevæge sig. Og ja, det ligner virkelig godt Jabba the Hutt. Og så får man simpelthen også den her lille flagermus med, som vi også ser i Return of the Jedi. Jeg kan ikke lige huske, hvad den her flagermus faktisk hedder. Noget med Salacious Crumb, jeg ved ikke helt, om jeg siger det rigtigt, eller om det er helt præcis det, han hedder, men i hvert fald er det bare en virkelig, virkelig cool Funko Pop, og ja, en virkelig, virkelig cool display. Altså, det er virkelig, virkelig fedt, at han ligger på den her base, som vi også ser, eller den her trone, jeg ved ikke helt, hvad man skal kalde det, som vi simpelthen også ser i Return of the Jedi. Og ja, så har Jabba simpelthen også sin vandpipe her, og et glas, og ja, den her display, i min mening, er bare så sindssygt fed. Nu kan jeg lige hurtigt vise jer, hvordan den ser ud heromme. Så ja, vi har simpelthen lige sådan her et gitter af en art, eller sådan et gelænder. Andet, jeg ved ikke helt, hvad det skal forestille, og ja, sådan her ser han simpelthen ud om bagved. Og ja, der ligger også sådan lidt nogle puder rundt omkring, og er det her stykke stof. Så ja, den er virkelig, virkelig cool, og virkelig, virkelig detaljeret, den her kæmpe Jabba the Hutt Funko Pop. Så det var simpelthen alt for den her video, guys. Jeg håber også selvfølgelig, at I synes, det var fedt og sjovt at se alle mine julegaver. Og jeg håber selvfølgelig også, at I synes, det var fedt og sjovt bare generelt at se den her video. Jeg synes selvfølgelig som altid, at den her video var rigtig, rigtig sjov at lave og rigtig, rigtig fed at lave. Og ja, hvis I synes, den her video var rigtig, rigtig sjov og rigtig, rigtig fed igen og se, må I meget gerne overveje at smadre den like-knap og subscribe til min kanal, så vil jeg selvfølgelig blive virkelig, virkelig taknemmelig. Og ja, så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i næste video, guys. Bye bye!